Vi har alle ret til et godt liv, men desværre er det ikke så lige til og let for alle at få det gode liv. Der er måske nogen blandt os, der går rundt med for eksempel en sjælden sygdom eller en kronisk lidelse, der gør livet mere besværligt i hverdagen. En af disse kroniske lidelser er Marfan-syndromet. Jeg håber, du vil bruge et par minutter her til at lære os lidt bedre at kende. Tak for din opmærksomhed. Jeg hedder Bodil Davidsen. I 1991 oprettede jeg Landsforeningen for Marfan-syndrom, fordi min datter havde fået konstateret sygdommen. Marfan-syndrom hører til de sjældne arvelige bindevævssygdomme. Sygdommen blev første gang beskrevet i 1896 af en fransk læge, som hed Marfan, og det er deraf, vi har navnet. I Danmark findes ca. 500 med sygdommen. Det er både mænd og kvinder og i alle aldre. Jeg hedder Annette. Jeg er 42 år. Jeg lider af den sjældne kroniske bindevævssygdom, Marfan-syndrom, som man regner med, at ca. 500 i Danmark har. Jeg er mor til to piger på 9 og 13 år, og de har begge arvet min sygdom. I 2003 var jeg igennem en stor hjerteoperation. Man fandt ud af, at jeg havde en udvidelse på hovedpulsåren. Inden operationen tog jeg kontakt til patientforeningen for Marfan-syndrom. Ret hurtigt fik jeg kontakt til foreningens socialrådgiver, som kunne fortælle mig, at der også var andre medlemmer i foreningen, der havde været igennem en lignende operation. Jeg talte med et af medlemmerne, og det var en rigtig god følelse, og det gav mig en ro at høre, at han var kommet rigtig godt igennem det. Det er dog vigtigt at sige, at bliver sygdommen opdaget i tide, og der bliver taget hånd om den, for eksempel ved operationer, så er der gode muligheder for et godt og langt liv. Hvis sygdommen derimod ikke bliver konstateret, eller man ikke følger lægernes anvisning, kan den få katastrofale følger. I 1991 blev Landsforeningen for Marfan-syndrom oprettet. Lige siden har vi afholdt omkring 150 kurser, lige fra små aftenmøder, vores årlige landsmøde, konferencer, kurser for børn, for unge, for voksne, for bedsteforældre. Vi har holdt en del sommerkurser, 4 store lægekonferencer, blandt andet på Christiansborg, og 4 koncerter. Landsforeningen har ansat en socialrådgiver, som kan rådgive sociale og personlige forhold. Desuden har vi også en lang række frivillige, som hjælper til med mange opgaver. Vi udgiver et nyhedsbrev 3 gange om året og har endvidere udarbejdet en lang række pjecer, som kan findes på vores hjemmeside marfan.dk. I foreningen har mine børn og jeg, og også mine forældre, mødt andre børn og voksne med samme sjældne sygdom. Vi bruger af hinandens viden og erfaring, og når vi mødes til landsmøder og andre kurser, er det rart at opleve, at man ikke er alene i verden med de udfordringer og begrænsninger, Marfan-syndrom sommetider giver. Landsforeningen af Marfan-syndrom hører under paraplyorganisationen Sjældne Diagnoser, som blandt andet har 43 mindre patientforeninger under sig. Det er vigtigt, at vi i vores travle hverdag bliver gjort opmærksom på, at der går nogen omkring os med en sygdom eller en lidelse, som kun få af os kender noget som helst til. Disse mennesker har brug for vores opmærksomhed. Jeg har valgt at blive protektor for Landsforeningen af Marfan-syndrom, dels fordi jeg finder en stor glæde og en tilfredshed i at hjælpe andre mennesker, men jeg synes også, det er en pligt, at vi hjælper vores medmennesker. Og derfor vil jeg gerne være med til at sprede kendskabet til denne forening. Mit navn er Søren Haug Fagsbøl, og jeg er protektor for Landsforeningen af Marfan-syndrom. In heaven.
Thy name.